Der er fem forskellige mål, du skal sætte op for dig selv i dine 20'er, så du har mulighed for at kunne få økonomisk succes på den lange bane. Første step, jamen det er, at du skal overveje det her med at starte med at lave et budget, hvis du ikke allerede har gjort det. Det kan være sindssygt, sindssygt brugbart det her med sådan at forsøge ligesom at få sat nogle af sine sådan indtægter udgifter og udgifter så ind i et schema, og det er jo netop lige præcis det her, hvad et budget det er. Så helt sådan øh, konkret, jamen, så skal du så nok frem med, med lommeregneren, eller måske Excel, hvis det er det, du gerne vil bruge. Så handler det så om at grave alle dine regninger frem, som du måske har, har betalt sig i løbet af det sidste års tid. Og så kan det jo være, at øh, du rent faktisk her har mulighed for at få et godt overblik over præcis, hvordan og hvorledes det virkeligheden står til. Helt sådan generelt, jamen, så handler det jo om øh, grundlæggende at kigge på din indtjening versus dine udgifter. Og forhåbentlig skal din indtjening være noget højere end dine udgifter, så du netop har penge til sådan noget som opsparing, investering osv. Og det er også sådan her, hvor du ligesom måske begynder at få sådan den her grundviden omkring økonomi. Og forhåbentlig giver det dig også et billede af, at øh, nå, det kunne måske være rigtig, rigtig fedt at begynde at spare lidt på nogle streaming-tjenester eller et eller andet, så man måske i virkeligheden nogle gange er en øjenåbner, hvor man tænker, okay, har jeg så mange forskellige streaming-tjenester, eller betaler jeg så meget til internettet, eller har jeg så dyre forsikringer? Så den her øjenåbner skal forhåbentlig også være med til, at du måske ligesom kan sådan ændre lidt det her økonomiske mindset, og måske begynde at spare lidt på, på nogle af de her ting, så du altså potentielt set har endnu flere penge, du kan spare op eller investere for hver evig eneste måned. Når det er, at vi snakker omkring budgetter, jamen, så bliver jeg nødt til at nævne at den her 50-30-20-regel. Den er super, super god, og jeg synes helt klart, det er noget, du ligesom skal notere dig. Helt konkret så handler det om, hvis vi kigger herude på højre side, at jamen, der har vi ligesom 50 procent, og så står der needs, så det er så altså grundlæggende, det er sådan, kan man sige, dine faste omkostninger for grundlæggende at kunne ja, få lov til det som at blive boende i huset og overleve osv. Så det er så altså helt sådan lavpraktisk sådan noget med mad eller dagligvejenkøb. Så er det de udgifter, du har til hus eller til lejlighed, hvor end du nu bor henne. Så er det generelt set, hvis du har nogle forsikringer, hvis du har nogle forsikringer på biler, eller måske bare generelt set har nogle ting på biler, som selvfølgelig koster penge. Der er jo alt mulige ejerafgifter osv benzin eller el, hvis man bruger det, jamen så er det altså også herover i den her rubrik, at det ligesom skal være. Hvis man så kigger herover til venstre, jamen så står der Warns, og der står 30% ud for dem, og det er så altså mere sådan det her med, jamen sådan ting, der er meget nice to have, altså det er sådan noget med, at hvis du godt kan lide at shoppe en gang imellem, det kan de fleste nok også, og hvis du måske godt kan lide at spise ude, eller hvis du har nogle hobbyer, der koster nogle penge, jamen så kan man ligesom sådan allokere cirka 30% af ens budget, eller ens indtjening, til netop det her, til det her formål her. Der er sådan en ting ved den her graf eller figur, som jeg synes er noget, man måske bør overveje at ændre faktisk, og det er, at man faktisk bør overveje at bytte om på den her, og så den her nede. Fordi lad mig prøve at forklare, den her nede, er den på 20%, den giver måske lidt sig selv. Det handler i virkeligheden om, at det så ligesom er 20 du lægger fra hver måned af din indtjening, som så går til det her opsparinger eller investeringer, eller sådan grundlæggende, sådan, så du har nogle penge stående på, på bankkontoen. Og øh, her er min tanke så, at øh, man kunne overveje faktisk at bytte om på den her, sådan så at 20 procent ryger herned, øh, eller 20% røger heroppe, på wants, og de 30% røger ned på savings. For det gør altså, at, den lige, at når det er, at du har din, din egen indtægt, og du tager 20% af det, så er det ofte sådan forholdsvis meget, man så i virkeligheden har til at hoppe ud og shoppe og tage ud og spise med venner og veninder osv. Og, øhm, og her kunne det være rigtig fedt, hvis man så ligesom kunne holde sig på det, og så derimod måske ligesom bruge 30% på at spare op. Og så er der pludselig også måske lidt flere penge til at investere, som helt klart kommer til at gavne dig på den lange bane. Det andet punkt, jamen det er altså det her med, at du skal overveje hurtigst muligt at have en form for nødopsparing, eller nødreserve, kan man også kalde det. Og der er lidt sådan forskellige holdninger til, hvor meget det ligesom skal være, men en meget god tommelfingerregel er omkring 3-6 måneder, som faste udgifter skal du ligesom kunne betale. Så hvis du ligesom tager udgangspunkt af den 50% regel, jamen så kan du grundlæggende tage din, måske, din hvad det hedder det, indtjening og tage cirka 50% af den, og så gange med 3 eller 6, og tanken med alt det her, jamen det er jo, at det er måske er fint nok lige nu, som øhm, sådan, sådan det ser ud for dig, hvis du har et arbejde og har fast indtægt osv. Men hvad hvis du en eller anden dag gerne vil sige op, eller du bliver fyret, eller der sker et eller andet, så er du pludselig måske står uden indtjening noget tid. Så er det bare super rart, at man har nogle penge, man kan tage af fra banken, i stedet for at man måske med det samme bliver nødt til at sælge ud af alle mulige ting, eller man måske virkelig ikke rigtig har råd til at blive boende. Så derfor er det rigtig, rigtig fornuftigt at have en form for nødreserve i sin egen bank. Og hvad skal du så have? Skal du have de her tre eller seks måneder? Det er lidt forskelligt. Der er nogen, der peger på det ene, nogen peger på det andet. Helt konkret, jamen, så er der altså flere og flere, der begynder at pege hen imod, at hvis man ligesom, at man godt kan klare sig for tre måneder, men det afhænger lidt af nogle forskellige faktorer, alt efter hvor man ligesom er i livet. Så man kan sige sådan helt lavpraktisk her, jamen, så siger jeg siger den her i hvert fald, at hvis det er, at man ligesom er single, og man ikke rigtig har noget sådan, du ved, meget, meget fast, og man har en sådan stabil indkomst, jamen så kunne det godt være, at det giver mening kun med tre med måneders ø, opsparing eller emergency fund her. Det kan også være, hvis du har er, er gift, og i begge to har en stabil indkomst, så, så er det måske fint nok, at man bare har de her tre måneder sparet op i banken. Derimod, hvis man ligesom er gift, og man måske kun har en enkelt indkomst, så kan det være, at det giver meget god mening, at man ligesom har de her seks måneder, fordi hvis, hvad så hvis den her person, der kun har den her indkomst, bliver fyret, så er man altså sådan lidt lost, hvis ikke er vedkommende ligesom ret hurtigt finder en ny job. Det kan også være, at man ligesom er enlig forældre, eller man ligesom har sådan en sæsonkorrigeret job. Det har jeg faktisk lidt nu her. Jeg er jo gået selvstændig og laver blandt andet af at lave de her videoer til, til dig. Og man kan sige, at noget af min sådan indsigt, jamen det skulle meget gerne på sigt komme fra sådan en reklamesamarbejder. Og her ved jeg at det er meget at almen praksis, at der er klart, at flest samarbejder hen omkring jul, fordi det er her, at Rigtig mange virksomheder, der gerne vil lave en masse, masse markedsføring osv. Og, og så plejer det at være sådan lidt mere slut omkring sommeren her. Så øhm, mit, mi, eller min indtægt er faktisk sådan rimelig øh, sæsonkorrigeret, sådan, som det er lige nu i hvert fald. Selv efter, hvordan din egen sådan, livssituation ligesom ser ud, jamen, så overvejer jeg, om det giver mening for dig at have i eller cirka 6 måneder stående som en form for emergency fund på din bankkonto. Fra det tredje punkt det er nemlig det her med, at du skal overveje at komme af med så meget gæld som overhovedet muligt. Og helt sådan øh, konkret, jamen, så er der jo nogle forskellige, øh, mange forskellige gældstyper, mange forskellige lån, og det handler ret ofte om i virkeligheden ligesom at prøve at skimme igennem, hvilke har øh, højeste OOP, altså de her årlige omkostninger i procent og måske se, om, om det så giver mening at komme af med nogle af dem her som det første. Og det er jo sådan typisk sådan, at i hvert fald, hvis du har sådan noget som SU-lån og så videre, hvis du ligesom er under uddannelse, jamen så plejer de årlige omkostninger på det her måske at være meget fine, så det kan godt give mening måske at udskyde det lidt. Hvorimod, hvis du har et eller andet kviklån til et tv eller et eller andet, så handler det ret hurtigt om at komme ud af det, inden at der bare løber ret vanvittige renter på. Og der er sådan en hjemmeside her, der hedder råd til penge.dk, og det er ikke nogen øh, anbefaling eller noget. Det var bare, noget, jeg fandt, der sad og googlede lidt frem til sådan, kan vi vide, om ikke der findes et schema, man kan sætte det her ind i. Og det gør der altså. Så her der kan man skrive navnet på lånet, så det kan være, at vi kan skrive SU. Den kan så ikke skrive Å, har jeg fundet ud af, så det er lån her, må det blive til sådan her. Så kan man skrive gældsbeløbet ind. Lad os, lad os bare, hvad hedder det, sige måske 200.000. Det, det må være det, der står der, yes. Vi skal minimum afdrage 400 kroner om måneden, og OP på sådan en SU-lån, det kunne jeg faktisk måske godt lige have undersøgt, det ved jeg faktisk ikke. Lad os sige, at det måske er 2%, det ved jeg ikke, det er måske meget lavt lavet. Det ved jeg faktisk ikke. Men, øh, men, man kan sige helt konkret, jamen, så står der så, hvad jeg skal af med per måned. Og så kunne jeg jo lave en, der hedder øh, TV, fordi jeg lige har lavet et kviklån til den nye TV. Det er godt nok kun på 10.000 kroner. Der skal jeg afdrage 300 kr. om måneden, Til gengæld så er der en OP på 30%. Det er helt galt. Og så der, her, jamen, der kan man så måske ligesom få et overblik over, nok, at nok offentlig har højest OP. Kunne det give mening for mig at komme af med dem først? Her kan du så også se ud i højre side, jamen, hvad de her forskellige lån de ligesom betyder, hvor meget du betaler i renter og gebyr hver evig eneste måned, lige ud af vinduet, som der står her. Øhm, og så øhm, det her beløb, som du minimum skal afdrage hver evig eneste måned. Og så kan man faktisk også godt se, hvad man burde prioritere at afdrage, og her står der altså SU-lånet, selvom der har en lav op så er det nok, fordi gældsbeløbet er ret højt, og man bør jo nok komme i gang med det også. Så man kan sige, øh, det kan man jo altid bruge, hvis det er, man ligesom gerne vil have en indblik i sådan hvordan får man ligesom skrevet de her lån op, sådan, så man altså også øh, sådan forhåbentlig kan komme af med så mange af de her lån som overhovedet muligt. For det er nemlig også sådan, hvis du en eller anden dag gerne vil ind på boligmarkedet for eksempel, så plejer banken nemlig også at sidde og kigge selvfølgelig i din økonomi, og så spotter de ret hurtigt, hvis du har de her lån, og så bliver det typisk faktisk trukket fra det beløb, du i virkeligheden kan få lov til at låne, og det er sådan noget, som man nok rigtig, rigtig gerne vil sådan undgå, fordi hvis man nu ligesom har udset sig drømmehus og så videre, jamen så kan nogle, et par hundredtusind kroner nogle gange godt gøre forskellen. Og hvis banken så har set, at du har en masse kviklån og så videre, så er det typisk noget, der ligesom trækker sådan en lidt mere negativ retning i forhold til, når du ligesom gerne vil ud og låne penge til bolig. Det er i hvert fald noget, der oftest bliver modregnet i forhold til sådan dit, dit, beløb, hvad du kan låne for. Det fjerde step, det er altså, at du skal komme i gang med at investere. Hvis du ikke allerede har gjort det nu, så du ser min video her på YouTube, og måske har du set nogle af mine andre videoer, og har måske allerede sådan lidt interesse for det her med aktie, investering og privatøkonomi osv., og sidder og tænker... Nu skal jeg bare snart i gang, og det kan også godt være, at du allerede er i gang med at investere. Men hvis ikke du er, så handler det altså virkelig om at få taget noget action og komme i gang med det. Og hvis du stadigvæk sidder og tænker, at ja, den er god med dig, men altså kan det overhovedet sig at komme i gang med at investere? Ja, Prøv lige at mig Fordi det er jo sådan, at når vi skal i gang med at investere, så handler det rigtig, rigtig meget om, at man ligesom får udnyttet den her rentes renteeffekt. Og helt konkret, jamen, så sidder jeg altså inde på financer.com, som har lavet sådan en, en graf her, sådan, så man kan skrive ind. Og jeg tænkte bare lige, på at vise dig noget, sådan, øh, noget ret sjovt. Hvis der er, vi for eksempel siger, at man har 20 år at investere for, man har måske skrabet 5.000 kroner sammen ved blandt andet at kigge sit budget igennem og opdage, okay, jeg har måske ikke brug for 10 streaming og det der internet var måske også lige dyrt nok, og den der taske kan det nok godt lige undvære. Så på vis har man altså fundet 5.000 kroner frem, det vil man gerne smide ind som investering. Og øh, vi siger, at man i gennemsnit får 8% positivt afkast per år. For det er sådan, når du kigger på det brede indeks, så har man fået mellem 7 og 10 så 8 er måske et meget færre bud. Og hvis vi så kigger på det her opsparet beløb per måned, jamen så sætter vi altså, at vi har fundet, som sagt, noget, nogle, nogle, små optimeringsmuligheder i budgetter, der har gjort, at vi faktisk har 1000 kroner hver evig eneste måned, vi altså kan investere for. Så hvis du sidder hurtigt og regner det her ud, så får du 245.000 kroner, som du ligesom ville have sparet op, hvis du bare havde lavet den her metode, og så lavet pengene stående i banken. Men i stedet for, hvis du ligesom er på aktiemarkedet, så har du altså haft 616.000 kroner og 379,84, hvis du skal gøre sådan helt rigtigt. Og så kan man så sige, jamen Thomas, nu har du altså ikke sat uh, skat og sådan noget ind. Nej, det er jeg helt med på. Så det her, det er jo selvfølgelig beløbet før skat. Det kan man altid selv sidde og lege med, hvis man har lyst til det. Men det handler i virkeligheden bare om, at hvis alternativet er, at de alligevel bare står og samler lidt stå i banken, så får du endelig pengene ud og arbejde for dig, sådan, sådan så dine penge kan arbejde for dig, i stedet for at du hele tiden selv skal ud og arbejde for dine penge. Fordi det er bare super rart at få et, et positivt afkast, og alt det, her, øh, alt det her kommer naturligvis med noget risiko. Men generelt set, så har aktiemarkedet altså de sidste 50 år leveret noget, der minder om 7-10% i gennemsnit per år i afkast. Så man kunne måske godt argumentere for, at det formentlig også godt kunne fortsætte den her retning her. Så jeg håber i hvert fald, at det her har været med til at overbevise dig om, at investeringen er en rigtig god idé, og derfor er det også så vigtigt at komme i gang så hurtigt som overhovedet muligt. Fordi hvis jeg nu for eksempel havde skrevet 40 år her i stedet for, jamen så havde beløbet pludselig været 3,5 millioner næsten. Så det handler om, at man får udnyttet den her rentes rente -effekt. Jo hurtigere du kommer i gang med at investere, jo bedre. Og hvis jeg havde vidst det her, dengang jeg selv var 20 år, så kan jeg love dig for, at jeg havde prioriteret min egen økonomi helt anderledes. Og det leder man nemlig hen til det femte punkt, som altså er det her med, at du snart skal overveje, om det giver mening for dig at komme ind på boligmarkedet, hvis du selvfølgelig ikke allerede er det. Og jeg ved godt, at der kan være mange sådan convenient ting ved at bo til leje osv., og, så videre, og øh, jamen blandt andet sådan noget, hvis, kølesdag, hvis køleskabet en dag går i stykker, eller, eller ovnen går i stykker, eller noget af den dur, jamen, så kan det jo være, at der bare er en visevært, der ligesom kommer og fikser det. Men når du ligesom begynder sådan at tænke op i, at du måske betaler 10.000 eller 15.000 kroner om måneden leje, alt efter selvfølgelig, hvor du bor henne, så når du simpelthen gør det op på sådan en årsbasis og så videre, så er det pludselig bare rigtig, rigtig, rigtig mange penge, som du giver ned i et stort sort hul. Og her er det jo, at det ligesom giver mening at ligesom måske købe sit eget, og så ligesom kunne afdrage i hvert fald nogle af pengene på et, et lån her, og så er der jo den ekstra positive ting ved det, at generelt set, jamen, så har boligmarkedet altså stedet, og må det ikke også, at det kommer til at se sådan ud i fremtiden. For inde på Bolighus hjemmeside her, jamen der kan du altså se huspriserne i de kommuner, som du har lyst til, og jeg vil bare lige vise dig sådan, hvor meget, at der faktisk er sket bare fra 2022 til 2023. Så hvis jeg nu går bladret herned, jamen, så kan du se top 10 huspriser, altså hvorfor nogle kommuner, hvor er priserne er steget allermest, og på lige overvej, hvis du havde boet på Ærø, jamen så i 2022 og fra en stigning til 2023, så ville dit hus i gennemsnit være stedet med 31,6 procent. 22 procent for Frederiksberg, 16 for Kalundborg, Rødovre er også rigtig godt repræsenteret. Og det, der er jo sådan ret vildt med det her, jamen det er jo, at 31 procent, ja, det lyder af meget på et år, men lad mig lige prøve at forklare dig, hvor meget det i virkeligheden er. Fordi de her penge, du ligesom får ud af dit hussal, det er jo skattefri penge. Så lad os sige, at du havde købt et eller andet hus på Ærø her i 2022, og du måske havde givet 2 millioner kroner for det. Og efter, der kan du se, okay, priserne er stukket helt af. Jeg vil gerne sælge det. Så i teorien kunne du have solgt det med profit for over 600.000 kroner. Selvfølgelig skattefrit, hvis altså du selv har boet i huset. jeg ved godt, det kan være mega svært at så lige sidde og sige, okay, men altså, jeg har nok heller ikke lige valgt at bo på Ærø, eller det er heller ikke sikkert, at jeg lider på Frederiksberg og så videre. Men generelt set, så er der altså rigtig, rigtig, mange prisstigninger at hente her. Og det her, det er jo også kun på et år. Hvis man så ligesom kigger på huspriser fra omkring 80'erne og 90'erne, er huspriserne altså generelt set steget. Der er selvfølgelig også nogle, hvor de er faldet, sådan det sidste års tid. Sådan noget som Samsø, Stro og Haderslev og så videre. Så igen, det er jo ikke alle steder i, i landet, at du ligesom kan nyde lige så godt af det her. Men generelt set, hvis du ligesom har planer om at bo et hus i mange år, så lige meget hvad, om huspriserne måske ikke stiger lige så meget i det sted, du har valgt at købe jamen så kommer det jo alt andet lige til at, at, profitere rigtig godt for dig, fordi i stedet for de her penge, du ligesom betaler til, når der er, du bor til leje, dem kan du nemlig lægge ind på huset og dermed afdrage på din gæld. Og så kan det godt være, at huset måske over 10 år måske kun har stedet, hvad ved jeg, 10-15 eller et eller andet den dur, men så har du til gengæld afdraget nogle penge på dit eget hus, og så står der altså trods alt bare med mange flere penge mellem hænderne, den dag du gerne vil sælge dit hus, i stedet for at du altid bor til leje, og som sagt bare smider pengene grundlæggende ud af vinduet. Det var altså de her fem finansielle steps, som jeg ligesom havde valgt at tage med i den her video her. Jeg håber som sagt, du får noget af det, og hvis du gør, så vil jeg blive rigtig glad for, hvis du givet et like den her video. Og selvfølgelig også huske at subscribe til min kanal her. Hvis du gerne vil se, hvad jeg går og ruder med sådan bag kameraet og mit nye sådan, iværksætterliv, så husk at gå ind på min Instagram, så kan du altså få et indblik i det herinde. Tusind tak for at se Du må have det rigtig, rigtig dejligt, så vi bare ses i min næste video.